Jamen, vi er jo en restaurant, som går meget op i at lægge stor vægt på, at det er friske råvarer. Rigtig mange af vores råvarer er også lokale, og det er fordi, vi godt lide tanken om at inddrage lokalsamfundet og have et samarbejde på den måde. Jamen, jeg har fået sådan en Ritzburger. Det var fremragende. Jeg synes, det var fint. Jeg har fået kyllingesalat, og der var masser af kylling og masser af salat, og jeg er mæt. Det vi gerne vil, det er at lave nogle retter, som der ikke nogen andre har. At vi for eksempel har hjemmelavet laks, og vi står og laver tingene selv. Alt er lavet fra bunden, alle dressinger, alle saucer, alt er hjemmelavet. Man kan både komme ind to, man kan også komme ind selskaber, og alle kan lidt få en fornemmelse af, at man får lov at sidde lidt for sig selv. Og det er der rigtig mange, der sætter pris på. Det var fisk det meste af det, så var der lidt ost til slut. Men det smagte godt alt sammen. Det smagte lækkert, rigtig lækkert. Jeg kunne ikke have lavet det bedre selv. Vores gæster, de kommer meget ofte op til os og siger, altså vi kan simpelthen smage det her hjemmelavet. Og så bliver jeg glad, fordi det er det, vi gerne vil.